Hej. Jeg vil nu vise jer, hvordan I opretter et salg i systemet Retail Monitor. Jeg befinder mig på systemets forside, og inden jeg kan oprette et salg, er jeg nødt til at have oprettet varegrupper. Så for lige at sikre mig, at jeg rent faktisk har gjort det, klikker jeg i menuen til venstre på menupunktet varegrupper. Jeg ser, at jeg har oprettet mine varegrupper, en for hver af mine 5 primære mærker, og en for alle andre mærker. Jeg er altså klar til at registrere min salg. Jeg vælger salg i menuen til venstre, menupunktet salg. Jeg kan se her, at jeg allerede i dag har oprettet et salg, og man skal naturligvis kun oprette salg én gang per dag. Men for at forevise, opretter jeg nu et mere. Det svarer til, at jeg oprettede salg for en anden dag. Jeg vælger menupunktet dokument for at indregistrere en ny salgsregistrering. Lad os sige, at jeg har oprettet salget for i dag, og nu ønsker jeg at registrere salget for i går, som jeg ikke fik gjort i går eftermiddags. Jeg retter derfor den 30. marts til den 29. marts. Herefter lægger jeg salget ind ved først at vælge den varegruppe, som jeg vil registrere salget for. Systemet genkender varegruppe 100 som varegruppen Mars, og jeg indtaster, at jeg har solgt for 1250 kroner af varerne med mærket Mars. Jeg har også givet 50 kroners rabat på netop dette mærke. Det vil sige, at havde jeg fulgt priserne, som står på prismarkaterne, så skulle jeg have solgt varerne for 1300 kroner. Men da jeg har givet de 50 kroners rabat, har jeg altså 1250 kroner i salgsbeløb eller omsætning på mærket Mars. På samme måde vælger jeg nu mit andet mærke, Jupiter, som har varegruppe nummer 200. Her har jeg solgt for 800 kroner. Jeg har ikke solgt med rabat, og derfor er begge beløb 800 kroner. Sådan fortsætter jeg med mine øvrige mærker og registrerer, hvor meget jeg har solgt for og med hvilken rabat. Som I kan se, går det forholdsvis hurtigt at registrere. Og jeg slutter med at registrere for alle mine andre mærker. Som jeg har solgt for 900 kroner for. Oprindeligt ville prisen have været 1000, men da jeg har givet 100 kroner i rabat, er min omsætning altså 900 kroner. Jeg kan enten gemme den indtastning, forlade indtastningen, hvis jeg ikke ønsker at gemme den, eller registrere den som udført, for dermed at føre den ind i systemet. Jeg gør naturligvis det sidste. Sådan registrerer man sit salg, og hvis der er problemer med at følge den her anvisning, så er I selvfølgelig velkommen til at kontakte os. Tak for nu.